戦争の中の日常を撮るため内戦中のシリアに渡った24歳の写真家ダニエル。やっら、エッチ。Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Du har et for, Michano. Er du næst, er det en? $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Jeg synes, at vi skal tilbyde dem de 250.000. Men hvis vi tilbyder dem mindre end løsesummen, så vil det blive opfattet som en fornærmelse. Remember the grave, James. This is why this is happening to you. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. I mean, I fucked up their lives too. I fucked up everything. 衝撃の実話に基づく奇跡の生還。ある人質生還までの398日。